De bøffer er grillet helt perfekt. Og som altid, så er den første til min favorithunden. Spike, kom så, Mose, kom og tag den. Jeg er altid vild med at gemme en souvenir fra et godt måltid. Kom og tag den. Giv mig lige en hånd. Jeg sidder fast. Jeg sidder fast. Du våger på at grine af mig. Så få mig dog ud herfra. Det kilder. Jeg er nødt til at skære ned på de her bøffer. Hey, Kat, du er nødt til at hjælpe mig. Her, tag den her bøf. Jeg er nødt til at kvitte dem helt og aldeles. Se lige den her mave. Jeg kan ikke engang være i mit eget hundehus længere. Ligegyldigt, hvad jeg siger eller gør. Så lov mig, at du ikke giver mig den tilbage. Er du med? Tak. Du har da ikke tænkt dig at beholde den bøf, har du? Giv mig den! Hey! Jeg sagde jo, at du ikke skulle give mig den!